Sådan, I virker meget tændte fra start i dag. Er det også din fornemmelse? Ja, altså vi vidste jo, det var en vigtig kamp for os, og vi vidste, at vi skulle være klar fra starten af, og spiller en okay første halvleg, men er desværre bagud, så lidt op ad bakke. Det virker lidt hektisk til tider, i hvert fald i starten af første halvleg. I skulle forsøge et nyt pres i dag. Hvad er det, der ikke rigtig lykkedes jer? Jamen, jeg ved ikke, om det ikke lykkedes for os. Altså, vi holder dem rimelig fra vores mål af, og så scorer de på en død bold. Og det er jo, hvad der kan ske, og så bliver det bedre anden halvleg, og vi kommer på 1-1, og de virker faktisk lidt døde. Så igen, da vi kommer bagud 2-1, så er det også selv, der dør lidt. I har en ny kamp mod Viborg på tirsdag. Hvad kan I bruge fra kampen her i dag frem mod den? Jeg ved ikke, om vi kan bruge så meget. Altså, det er en ny kamp, og det er lidt andet, det gælder. Så det er en helt ny kamp.